unnuk manna kungissap nuliata kronprinsesse Mary qitornaassalu sisamaasut kalaallinunaanni aasarmanna angalaneraannit takutitaqassaagut аггустип ааллаққаатаани кунгиссаккормиут ангаланерат ааллартиппоқ кунгиссаккормиут ангалаффигисаани малиннаавигаагут иллоқарфиннит нунеқарфиннилу тикитаанни писартут ассиливагут куятаанииттуми игаликуми ааллартиссаагут нууммилу ангаланериса наамассинерат такуссаллутигу таманнапиоқ аггустип уллуиса арфинерпингаюанни укиорманнаа igalикуми ааллартиппугут I skal ikke smage. Deres kongelige højhed, prins Frederik og vor kære svigerdatter, prinsesse Mary, og deres kongelige højhed, prins Christian, prinsesse Isabella, prins Vincent og prinsesse Josefine. Jeg er glad for at kunne byde velkommen til det smukke og sommerlige Igaliku. Så de første besøg på deres Grønlands rejse. нунеқарфимиақутсисут сиулиттаасуат Moritz Carlsen тассани тикиллуаққусивоқ Synge to sange af den lokale sangskriver af Jakob Thue. Endnu en gang tak på vejen af bygdebestyrelsen vejen samt ordene. Vi sender hendes kongelige højhed, dronning Margrethe og prins Henrik, vores varmeste hilsen. Vi ønsker dem en god projekttur med mange oplevelser. Sama mertui kerat nunan igalikum ittorsuarnilu suleqatigiitta martaqsuliarisimawai meqqiviarsigit ilaqitaasa martaqissisimawaai nuassarsigissi taaru uututaatusi meqan naleqquttu тикиллуаққусинеруп кингорна кунгиссақ кронпринсesse Mary qitornaallu ukuusut tunissutеқарфигинеқарпут prins Christian prinsesse Isabella prins Vincent Giselu prinsesse Josefina Moritz, nu går det regn. Ja. Mogens.
Kungissakut qitornaat kalaallunaanni nuttaasunik nuannaranaqaqaat aammalumi soorlutikaartuaqqat ikku kalaallunaannik takunneqqaarnertik nuannaqaqigaat qallunaatiat illukui igalikumiittut qimerloortinneqarput. Hvis jeg prøver at komme her. Jamen, du lige bagefter, men først skal du lige sne. Vi kommer og kigge. Okay, sne. det er fint. Oqaluffillu takusarneqarluni. Hvad så? Hvordan er det for dem at være tilbage her i Grønland? De har været her mange gange før, men det er med hele deres familie nu. Kone og 4 børn. Hvordan er det? Fantastisk at kunne vise specielt sine børn. Et land, som jeg holder rigtig meget af. Og jeg synes allerede, de 4 har taget rigtig godt imod den måde, de bare hvad skal man sige, slapper af og tumler i landskabet på. Det er for mig et tegn på, at de bare har adopteret landet. Det må være lidt af en drøm, der går i opfyldelse for dem, at tage børnene med her til Grønland. Hvor længe har I gået og talt om at få gjort den her drøm til virkelighed? Det har været nogle år i Det har altid været, jeg vil sige, heller før end siden havde jeg tænkt, men altså man skal heller ikke skubbe til de mindste, når de er alt for små. Og nu er det på en alder, hvor de kan virkelig nyde det og være med. Så det er hvor vi står glade hele rejsen igennem. Hvordan har de forberedt deres børn på den her tur? Jamen, vi fortalte dem lidt om, at der er isbjerge, og det er stort og smukt. Det tror jeg er nogle af de bedste måder. Og vise dem kort. Også vise dem lidt kort, ja. Kan de huske, da de første gang var heroppe selv som barn? Ja, der var jeg lige kommet, der var jeg inde i den kirke der til en gudstjeneste, som dengang synes lidt lang. Men det var stadig en oplevelse. Jeg glemmer ikke lige kunne. Tamatuma kingorna kungissakkormiut narsaptungaan aallarput. Ullortaanna tassa agustipulluisaallaqqaataani kungissakkormiut umiarsuarlutik narsimutikkipput silanuannerporseqinnerluni kungissakkut nuannaaqisut oqalugiarfigineqarlutik erinarsorfigineqarlutik aliikkusersorneqarlutillu narsimut tikilluaqquneqarput tikilluaqqusinerup kingorna naammassisassaati amerlapput pilersaarutillumalillugit kungissakkut arlalinnik takusaqartussaapput. Jeg startede uden at have lært noget. Det kan ikke se, hvor roligt det er. Det er derfor. Det var det. Jeg er førtidspensioneret, så det kan man godt, men det er kun i sommerperioden, man kan leve af det.
Utoqqarnut paaqqinnifimi sulisut piaqersarlutik ulupaarsimipput аммалуми тассани кунгиссаккормиут иллоқарфимми улоққаанерсаасоқ илассигуяат Kungissarfriari. Ananuria. Det er byens ældste borger. Og her og hvor gammel? 95. Marianne Lundberg. Tusind tak, Marianne. Og hele besøget her, det har borgerne her arrangeret helt selv. Ja. Det siger vi tak for. Hvor mange det er vigtigt. Hun er meget royal. Nå, ven. Ja. Det klæder ham godt. Den er lavet i Kranak. Namigår Sanar. уннулерсоқ арфинернут аалларниссартиксиоққуллуу кунгиссаккормиут катерсугаасивик такусарпаат таматумап кингорна аллуутипаата тунгаанут кунгиссаккут аалларпут. Jeg havde forestillet mig, at det kan du bare sidde der. Goddag. Ja, vi roer lidt heroppe. Op i fjorden. Hvor mange dage i træk? Jeg roer nu, det er 10 dage, vi er her nu. 10. dag? Ja. Hvor mange dage skal I? Vi skal tælle på 10. Ja. Ja, for mig er det. Jeg ser ikke nogen roer, men... Nej, det kan jeg forestille mig. Jeg skulle til at sige det. уллааккут qulingilуангортоq кунгиссаккут аллуутупаанут апууппут сеқинерсиалуммит нуиссаниллу таарсернеқарсимавоқ сила туйорминаасаралуартоқ кунгиссаккут тикерааллу силамит суннернеқарсимангиллат тассами инуи тамармик нуаннаарпут пилерсаавутинааперторлуу кунгиссаккут нануақутта пакуннерисапингасу тингерланеринни маккуа ангумерниартуссааваат оқалуффик нутаартакусарлугу каффисууннерми пеқатаанеқ нунақарфиу пилуани писуттуарнеқ ангумелерниагассат илагигуяат наситтарфиммус алаккартеринеқ
Pidorsinnarlutikkungissakkормut alluutsuppaa inulluaqquaat nanortallullu tungaanut aallarlutik nulunaqutaqquulikkut sisamangorpoq kungissakkut tikilluaqqunissaannut nanortalik piaarsimawoq kungissakkормut erinarsorfiineqarlutik tikilluaqquneqarput kingornalu kaffisoqatiginnermut kungissakkормut peqataapput siuttormik nanortalimmi katissugaasivik takkusarneqarpoq Gamle dage, Lisa. Vil du være her? Skal vi her? Hvorfor lader kassen? Nej, kom til. Ikke hen. Vi skal lige indenfor. Kom. Hvad laver du, Pelle? Jeg vil også gå lidt til en gang. Pelle, det er spil her. Spil. Der kommer en væk. Vi der også skal holde på. Tämä kingorna isarsimaartarfik ornittigarpilutaq Kan vi spørge børnene, var det bedste med stedet her? tassani prins Christiab nassaarelerpaa pinguaatit nalungilluakkani Spil. Hvilket spil? FIFA. Nå, værsgo. Så kan du blive her. Det er du glad Hvad klasse går hun i? Hun starter 4. klasse i august. sunaafaana aammaullutaan inuissiortoqartoq Nå, tillykke. Hallo.
1, 2, 3. Hurra! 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 Ja, men der må bare lidt grønt eller et eller andet i baggrunden, ikke? Qaqortumi kungissakormiut qinnaarsior tussangorput kungissakkut umiarsuanut tikilluaqqusiartortut inupassuupput tikilluaqqusiartortut nuannaarput eqersimaarlutillu Qaqortumi orpimmik ikkussinissaq pilersaarutiginaqarsimawoq Se her, alle de træer. Nej, hvor er det flot. Men først skal vi have noget jord på, så kan vi sætte stenen på det sidste, ikke? Ja. Skal vi sætte de små her? Vi har... Så Vincent, du skal lige vente til jorden kommer på, så gør man det til sidst. Hvad står der her? 3 tæer hver. Ja. Hvad står der på Sådan, den? at de kan få en Passeri. hoppelund her. Og den er selvfølgelig opkaldt efter Ivaru og Mini. Vil du have den her, hvis så træerne de er klar til at blive plantet. Josefine, det er de tre her. Først jord på, så sten. Er du med på det? Ja. Så jeg har Gør sådan her. lige på. Ja. Er der nogen, der skal? Nej, jeg tror... Skal vi bare gå i gang? Jo. Jeg er med på. Ja. Skal vi stramme på det også? Træde på det også? Og herovre. Vil du ikke hjælpe mig? Prøv at hjælpe mig. Så læg stenen på nu. Det er flot. Og så det sidste her. Det er flot, Vincent. Så tager vi den her jord på her, ikke? Kan du gøre det? Ja. Godt, skat. Bare det jord. Bare det der. Det var flot. Tak skal du have. Det skal du have. Er det klart? Skal du lade sten? Jeg fætter sten. Jeg vil gerne gøre det for dig. Isabella. Så jeg vil gerne gøre det for dig. Så kan du gøre det selv, ikke? Er du klar? Vi har ikke flere. Godt, skat. Det var stykkeligt. Skal vi tage... Ja, så fint. Jeg vil gerne gøre det for dig. Nu er du bagud, skat. Hvad skal jeg hjælpe med? Vi skal ikke det. Vi skal... Hvad skal du have? Qaqortumi takkusagassat arlallit pilersaaruutaapput qaqortup ilisarnaataa Great Greenland soorunami takkusarneqarpoq meeqqat isikkamik arsarnissaat pilersaarusiorneqarsimaoq tassani kungissakkormiut isiginnaariarput
Unnulersornalunaqutaqattunnornorlarfinermut taani pro qarortuni seqinnarissuup ataani avalappoq Nej. Var han sammen med alle fra dem? Nej. Ja. pisortatiuartumik tikilluaqqusinerup saniatigut qajartortartoqatigit qajartorlutik takutitipput nalunaaqutta pakunnerisa tulliuttu sisamat ingerlanerini pinaversaartitinermut allaffik tilormik taaneqartartoq takusarnaqarpoq meeqqat nikittaallutik ingerlaannaq arpaqattaartut orninneqarput pisuttuartoqarpoq assilisittoqarpoq Tvillinger her. Ej, se! Det samme tøj på. Jeg har taget skoene forkert på. Hvor gammel er han? Ja, han er mus. Du er også... Kunne det ikke sige? Det er op til 3-6. Ja. Alle sammen. Alice, hej. Kom så, Alice. kiisiluttimisartoqarfiup tasia alakkarterneqarluni tatsimi tassani immakkut sikkilit misilinneqarput pingaartumillu kungissakkut qitornaasaangayulliit prins Christian prinsessi Isabellallu tatsimi taamatut misiliineq luannaringutsiarpaat Nalunaaqutaq ualikkut sisamangortoq tikeraat ingerlaqqipput ornigassartik tulleq ornillugu
Tikitassаа tullinguuttor tassaawoq nunaqarfik qeertarsuatsiaat nunaqarfimiut ullumikut immikku ittumik nuannaarutisseqarput tassami uquluttuarasaanerminniat saarpiaq nunaqarfimiut kungikkormiunit tikararneqartussaapput atagu assit nammina isiinnaariarsigit Kan I se her en gang? Hej. Du skal lige smile. Hanne har fødselsdag i dag. Hej, tillykke. Christian? Pas på. Kom nu så her. Fordi det er næste tur. 1, 2, 3 nu. Er I klar? Lige hurtigt, så går du ud og leger med. Så vi kigger hen med de andre børn. Så de skulle synge en sang. Synge en sang til med Bamse. Gamma til nipper,
Pige, Peter, Eva, kom, kravlede alt herop. Kungikkiammiutut ataqqinartit kungissarfriarik kungissaallunuli Mary etorngaallu nunaqqatigit sinnerliit tunissitissannguagut maana tunniitissavagut Josefina. Josefine? Christian? Josefina. Christian. Mary. Ja, åbner jeg. Ja. Wow. Ej, hvor er det sejt. Det er så Hele familien. Ja, jeg holder. Nej, tak. Kan du tage dem på? Ja. Hvis du tager dem på. Ej, hvor er det flot. Rigtig. Har du lavet den til mig? Det er far. Det er måske far. Det viser den hundesved, ikke? Jeg synes, det er selv. Det er meget far. Det var meget sødt. Måske mig. Sigga. Det er Sigga der, ikke? Sigga der, ikke? Sigga er med. Sigga er med der. Hvorfor får far det? Er det Sigga det der? Det er gode det. Det er godt, at det er godt, at det er godt, Øj, hvad får du? Stille og roligt. Ej, hvor er det flot. Tak. Ej, hvor er det flot. Vi skal lige have et batteri på et tidspunkt. Hvor er det flot. Så kan vi finde ud af, hvor vi er henne. Jeg tror, vi hænger det op i hjemme. Ved du, hvor du er henne nu? Qeertarsuutsiani kungissakkormiut nuunisarsinnarlutik tullianut ingerlaqqittussangorput tassalutiki tassat kingullersaannut illoqarfiit annersaannut nuummut. Sapaatipakunnarata ataatip ingerlanerani kungissakkormiut ingerlaqatigisinarlugut ullut arfinerpingayussaanni illoqarfiit annersaannut anguppugut pisimasorsiullerpaar tassaavor utilhans igiimi lersuaqatigiinneq tassane qaaqqusisuuvoq naalakkersiusut siulittaasuat. Kære landsstyreformand, kære lærere, kære gæster, kære venner. Kender rigtig mange af jer fra tidligere besøg og glæder mig over gensynet. Jeg vil være en, selvom vi endnu ikke har været helt forbi hinanden i aften. Men det er dejligt at se så mange af jer være til stede i aften. Måske har I kommet ned fra fjordene og har lagt riflen for en stund. Hvis det så vil, så vil jeg selvfølgelig takke jer for at have prioriteret den her retning. Jeg skal selv også heller ikke glemme at takke
miljøministeren, men som hos mig hedder Kim, og han var meget behjælpelig og impulsiv ved at lokke mig ud på en fremragende jagtoplevelse med faktisk det første rensdyr, jeg har skudt nogensinde, så det var en kæmpe oplevelse. En særlig glæde for mig, dette besøg er, at det har givet mine børn mulighed for at se og opleve og smage Grønland. Ganske som jeg selv som barn for 32 år siden fik Grønland i blodet under rejserne med mine forældre på Kongeskibet. Ligesom dengang har den tur givet dem et nært forhold til dette smukke land. Og de oplevelser vil følge dem gennem deres opvækst. Ikke som en engangsoplevelse, men med garanti vil de vende tilbage hertil med os, og måske også endda alene. Det har været en kæmpe fornøjelse og glæde for kronprinsessen og jeg at iagttage den venlighed og umiddelbarhed, som vores børn er blevet mødt med. Men også at se den nysgerrighed og interesse, som vores børn har vist over for deres jævnaldrende her i Grønland. Der er blevet spillet fodbold, der er hoppet i hoppeborge, der er besteget små bjerge, og der er knyttet venskab. Og her er den geografiske afstand mellem Danmark og Grønland, den er bare pistvæk. Sigaret at der er opstået i nummer så fint. Hurra! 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 Deres tøj. Nå, godmorgen. Kan du igen? Tusind tak. Akaguani nuumiunut tikilluaqqusinissarperiarfissangorpoq Prins Christian, prinsesse Isabella aammalu nuqarliismarlulissat nuupsaavani inunni kilassiunerminni nuannarineqaqisut takunaqarsinnaaroq tikilluaqqusinerup nuannersup kingorna takusagassatut pinersaarusuorneqarsimasut ingerlanneqalerput takusarneqartussat ilagaat nuummi kommuni pillorsuа inatsiartu tataatimiittarfiat kiisalu pingortitalerifik uudip ingerlanerani takusagassat ilagaat artikkuin takaamsimut piarersarfik issittumisakkutoqarnikkut qullersaqarfik kiisalu meeqqatinuusuttullu oqasaqartarfiat ulluinnarni miumik taaneqartartoq. Vi er jo beæret over, at vi kan få muligheden for at præsentere det arbejde, som vi har lavet med Gamaliet Fri for Mobberi. Både fra Kommunegrafix Amazoks side og fra MEUs side. Hvordan har det været at have børnene med til Grønland, og hvad har børnene selv sagt om oplevelsen? Det har været med stor begejstring, og det har været så glad for at kunne også lege sammen med jævnaldrende i forskellige bugter rundt omkring, og at opleve den store natur, og se hvaler og ud og fiske. Så det har været en kæmpe oplevelse for dem. Og det var en stor glæde og fornøjelse for os at se den åbenhed og nysgerrighed, at de har taget Grønland til sig. Hvordan er det at se dine børn med vores grønlandske nationaldragt på? Det er skønt. Man bliver jo helt blød om hjertet. Det er bare flot at se. Og til mindst tvillingerne i Thule-dragterne. Det er selvfølgelig, det betyder rigtig meget for mig også at se. Billedbladets læsere er meget interesseret i at høre, hvad I lavede i løbet af jeres fridage. Vi fiskede faktisk en del. Ja, vi oplevede naturen på egen fod, og vi vandrede og fik fanget mange torsk. Ja, der er rigtig meget liv i de grønlandske farvand under vandoverfladen, og så man får faktisk fangst hver gang. Har de så også selv spist jeres fangst? Det har vi også. også. Ja, der har vi også. Ja. En fladefisk og nogle torsk. Den første ren har de nedlagt. Hvordan var det? Men en jagtoplevelse i Grønland er altid særlig. Dels er man jo omgivet af den flotteste kulisse, man er ude på, som jo egentlig ikke er en kulisse, men som er landskabet og store natur, som man er meget lille i. Og så er der sådan jagtdelen er jo også altid spændende. Den er ikke givet. Rensdyr har også deres trang til ikke bare at lade sig
lade sig fange af skue. Men det lykkedes. Prins Christian, han var med på jagten. Hvad synes han om, at de nedlagde en rensdyr tyr? Ja, han synes jo, det hele oplevelsen var fantastisk for ham. Sejle med i en motorbåd, ikke? Og søge ind til, og ligge og spejde efter dyrene ud fra vandet ind mod land. Og så selve jagten er jo altid sig selv også spændende. Så kommer der den lille ekstra ting i hvert fald i Grønland, det er, at man skal selv huske at skinne og brække dyret op, og så skal man jo slippe det den halvlange vej, som det nu kan være, ned til vandkanten, for så sejle ud til Simor. Det tager længere tid end selve jagten. Blev der kastet i grams? Nej, men det er det. Der er jo ikke en, man er jo ikke i nærheden af, køretøjer eller andet godt. Nej, men det hørte vi om bagefter. Det er meget traditionsbundet, når man ligger nede sin første dyr. Og det skal du på et eller andet tidspunkt. Ja. Kaste med slik og penge, er det ikke? Ja, kastet i grams. Ja. Kastet i grams. Ja. Tak. Hvordan har det været at høre grønlænderne til tvillingerne kalde dem Ivalo og Minik hele tiden? De har fået et helt nyt navn, kan man sige. Men vi har blevet så varmt og hjerteligt modtaget hver eneste sted, vi har været, og det har været meget rørende. Og så er det også meget rørende, at de er så glade for, at de to små har fået det navn, og de kalder dem for prinsesse Josefine Ivalo, eller bare prinsesse Ivalo. Og så de giver til gengæld og siger, at jeg hedder Ivalo, og jeg hedder Minik. Og det har været meget, meget rørende. Kungisab Friariup, nu de er kronprinsesse Mary, ridornaasilu sisamaasut kalaallunaata kuyataani angalunerminni asilinaqarnerati maanganaavoq kungissakkut ridornaat ukuupput prins Christian, prinsesse Isabella, prins Vincent, kiisilu prinsesse Josefina. Nakataatiut takusinnaavasi katuami kultuurul pillorsuani assilisat tassani kaffillertoqarpoq kikkullu tamarmik periarfissinneqarput kungissakkormiunik ilassinninnissaminnut ullorlu taanna nuumi aasaavoq sila seqinnerpoq nuannerlulilu. Vi skal lige på. Deres kongelige højheder, kronprins Frederik, kronprinsesse Mary, prinser og prinsesser, det er mig en stor ære på nuborgernes vegne og på vegne af Kommunen Rafik Sommerså at byde jer hjertelig velkommen. Dette besøg er en helt speciel glædelig begivenhed for os. Det er første gang den yngste generation kommer til Grønland i så ung en alder. Derfor skal lyde en særlig velkomst til prins Christian, prinsesse Isabella, prins Minik og prinsesse Ivalo. Og med prinsebørnenes besøg er det faktisk 5. generation i kongehuset, der nu gæster vort land.
Así. Tidligere Østmarkatises opgattede meddrag til var nugagtige magtøbmaster de selv, at jeg kan rigtig mere tid. De yngste har fået en ajaga, sådan et stykke leje, som måske, der kan man ikke om til damer, men vores inuit-udgave. Og prins Christian og prinsesse Isabella har fået noget, vi kalder mulagte. Det er sådan et særligt stemningssystem, hvor man skal have den inuit til at kunne besøge hinanden, uden at løsne op på snoren. Mulagte, det lyder af